Han er. Jeg er sådan, og lyst, man skal elske det, man laver. Jo, men det er jo noget det der med at være en vindertyp. Man hader at tabe, man vil vinde. Da jeg blev omkring 16 år, så vidste jeg i hvert fald, at det var den her vej, jeg ville. Ingen tvivl om det. Fritz Knipschilds vej har ført ham til New York. Han er ellers født, opvokset og udlært kok i Odense. Det her det er det skandinaviske hus, hvor jeg skal ind og aflevere mine chokolader, som er en af mine kunder. Det skandinaviske hus er blot en af mange eksklusive steder, der har Fritz Knipschilds håndlavede chokolader på hylderne. På bare 4 år har han fået titlen som USA's næstbedste chokolademager. Jeg laver mine leveringer selv. Der er mere i det end bare det at levere varer. Snak med kunderne. Vise, at man er en personlighed, og det er ikke bare et produkt, der er lavet et eller andet sted og sendt. Og det er faktisk en stor del af det. Hey there. Good, how are you? Den eneste reklame, jeg gør, det er mig selv. Hvor selvfølgelig har jeg fået nogle gode artikler i nogle kanonaviser og blade herovre, men jeg reklamerer jo ikke på den måde. Fritz Knipschilds virksomhed ligger ikke på selve Manhattan, men i Connecticut, en times kørsel derfra. Her koster husene flere millioner dollars. 3-4-5 millioner op. Det er her mange af vores kunder er. Gourmetmarkeder, specialty food stores, exclusive country clubs, golfklubber, hvor det kan koste op til $1 million at blive medlem. Arbejder med Victor Borge boede her, Budweiser, Diana Ross, alle sammen. Så det er køkkenet. Det er Sonja og Andrew. Køkkenet ligger i et industriområde ved jernbanen. Der er 6 ansatte. Det ser simpelt ud, men det er her Fritz's små mirakler bliver til. Så der kan I se, hvordan det er at lave håndlavede chokolader. Masser af larm. Masser af arbejde. Hårdt arbejde. Der er ingen tvivl om det. Det er hårdt arbejde at lave chokolade. Chokoladerummet. Nougatine med lavendel. Svisker i armagnac. Køber lidt guld på toppen. Karamel. Marcipan og cherries. Og så har vi så lavet sådan en lille miniatyrskakbræt. Klassisk praline. Fritz Knipschilds kreative kreationer kommer af lige del hårdt arbejde og personlige ofre. Med nogle chocolate sticks. Og så hans kærlighed og begejstring for chokolade. Amaretto mocha. Det er jo mit liv. Prøv at tænke på alt det, jeg gjorde i mit liv for at komme til det her. Jeg var gift og alt muligt, mand. Det er der. Ellers så vil jeg da hellere være hjemme i Danmark med hele min familie. Jeg har ikke noget familie med. Well, why don't we get Judy to do it? Sonja have less time than Judy. Fritz er 28 år, men han har allerede en lang karriere i restaurationsbranchen bag sig. Som 13-årig fik han sit første køkkenjob. Han blev udlært hos Næsby Hovedskov i Odense, og derefter kom lysten så til at prøve lykken i USA. Og så kom jeg så herover som privatkok, blev ansat som privatkok på et slot, som jeg kalder det. Og startede så stille og roligt det her. Lavede chokolader på de restauranter, jeg arbejdede, ligesom man gør derhjemme, de små steder, og folk var imponeret og sagde, ja, det skal du gøre for dig selv. Det gjorde jeg så stille og roligt, mens jeg havde et arbejde. En fornuftig måde at starte ud på. Indtil det så voksede til den størrelse, hvor jeg ligesom blev nødt til at sige enten eller. Og selvfølgelig nu er jeg da glad for, at jeg gjorde det. Det har været kanonhårdt, men det er der ikke nogen, der gider høre om det, der har været hårdt. Vi kan kun høre om det gode. Men det er sgu hårdt. Hårdt arbejde betyder 10-14 timer om dagen, ofte 7 dage om ugen. Men for Fritz handler det også om at udfolde sin kreativitet og hele tiden om at forfine sit produkt. Selvfølgelig synes jeg, at det er kunst at lave chokolade. Selvfølgelig er det et håndværk, men jeg har ønsket at bringe håndværk og kunst sammen på en måde. Og så tænker man jo hele tiden af, på grund af konkurrencen på, at det er vigtigt, at man kommer ud med nogle ting, så man hele tiden er på toppen. Så jeg vil sige, mine konkurrenter, jamen, er det ikke mine ting, der kommer i et af de magasiner, så er det deres, så det vil jeg ikke have. Jeg vil have, at det skal være mit produkt, der er i. Jeg vil have, at det er mine ting, der skal sælges.
Fritz's stædighed gælder ikke kun selve chokoladen. Yeah, hello, Fritz speaking. Hey chef, how are you? Som forretningsmand er han også typen, der nægter at give op. I got a fax number, but it doesn't seem to work. Jeg har været god til. Man må meget gerne rose sig selv. Det er vigtigt, når man har en forretning. Man skal blive ved med at rose sig selv, ellers så er det for hårdt. Jeg er god til at blive ved med at ringe til folk. Selvom de ikke ringer tilbage, så ringer jeg, og jeg ringer, og jeg ringer. I've been trying like 7-8 times, but it is the right number. Okay, I'll try again. Okay. Nogle gange, selvom du føler dig idiotisk ved at lave 3 telefonopkald til det samme sted, 3 telefonopkald dagen, 7 dage om ugen, så betaler det sig. Det betaler sig bare at blive ved. Who gets the cream puffs? Both. Just mix them up. That's fine. Anyway. Kevin, can you make a box with 105 pieces? Med en stadig tykkere ordrebog og en telefon, der ringer konstant, er der grundlag for et sukkerchok for den unge igangsætter. Men ifølge hans ansatte har succesen ikke skadet hans afslappede facon. It's great. He's a really cool boss. He's nice.